Er så færdigt, ikke? Hvad? Færdigt? Ja. Sensor. Så mangler vi jo... Og så skal du ikke længere bruge den telefon. Nu skal du bare danne din eksperiment. Ja. Præcis. Okay. Bare se, om der kommer lyd igennem det her. Har du set de her fantastiske billeder af vores gennembrud? Det er nice. Hold kæft, Den næste klasse i gennembrud. Kom så. det... Kom så. Det er da for jer. Det er da for noget. Jeg er jo ikke nogen der i der arena. Ja. Snart ikke det. Jeg sætter noget. Ja, det skal man slet ikke gøre. Men det er også en god, altså, der er blevet skrevet meget, som han har udtalt sig også. Nej, gå nu væk fra det der. Hvad sker der? Nej, ikke godt noget. Hvordan går det tilbage? Nick! Tryk med den der. Det kører. Fucking game.